Hej, jeg hedder Thor, og her er nogle af mine Pokémon-kort. Så jeg har en sådan... Jeg har både gode og dårlige, altså de bedste, de er sådan bagved. Så dem får I at se. Altså, det er sådan, jeg har mange forskellige kort. Men altså, for eksempel, jeg har den her, som jeg sælger de fleste over nettet for. Hele den her map for 200 kroner. Det er mellem 200 og 300 kroner. Ja, jeg må undskylde, jeg ikke lige talte de før, men altså, det er fordi, at jeg tror, der er nogen, de følger sådan lidt med i, hvad kortene hedder, og så hvis jeg nu blander snakke ind i det hele, så bliver det sådan lidt kort længden. Jeg har også rigtig mange af de samme. For eksempel her. De to er de samme. Hvad kan jeg mere sige? Ja. Good luck, hvis I får Pokémon-kort. I skal ikke lige regne med, at I får verdens bedste kort. Det er ret svært at få nogle kort, der er gode. Der har jeg også dem, der så dem der. Jeg havde også to af Voltorb. Og så havde jeg to af hvad nu det hedder, Ducklet. Og så havde jeg også to af den der Omanite. Så lidt kort her. Jeg har ikke lige helt nogen på den her side nu, så Vanillish, Sork, Terragod, Team Plasma Ball og den her. Så lidt herovre. Så kommer vi til mine gode kort. Oh yeah, baby. Ikke lige dem her. Det er dem her.
det var så min Pokémon kort. Håber vi ses i part 2. Haha.